FCK mod Brøndby i Parken. Du er lige blevet klippet. Jeg er faktisk lige blevet klippet dagen inden. Døj, han troede, han skulle spille rugby. Ja. Og her kommer Robert Skov, og det er måske i virkeligheden det her, der virkelig kickstarter Robert Skovs karriere i FC København. Fordi her var vi sådan lidt, altså, vi ser det til træning. Mm. Vi har set det mange gange til træning. Men så kom den her. Og der står du, tungen ud af munden. Så ved man, du scorer. Og der kommer jeg flyvende op på dig. Og det er tydeligt at se. Det er tydeligt at se, at du bliver overrasket over, at jeg bærer til højre. Det kan du mærke, din højre rygvivel. Ja, men også, at jeg kan løfte dig. Du er en kraftkage. Også, at du kan løfte mig, ja. Ja, prøv lige at se dig. Det er jo fede billeder. Det var en god dag. Ja. God dag i Parken. Og jeg prøver som altid at fortælle dig et eller andet, som du ikke har nogen intention om at lytte til. Der. Ja, det er jo et målmandsdrop, mere eller mindre. Ikke at du ikke rammer den godt, men du hakker godt til den, det er ikke det, men det er ikke det, man kalder en stærk hånd, det der. Nej. Og Mukhtar, han varmer lige Jesse op her efter 40 minutter. Det er altid fedt, de her kampe, hvor alle de har hvidt på i Parken, altså. Ja. Det er simpelthen så fedt. Det ser bare så lækkert ud. Og her kommer han. Hvem er det? Det er en stor chance. Det er... Ja. Det, der er bare nogle gange, selvom man gør alt rigtigt, så vil den ikke ind alligevel. Nej. Det er godt. Og der kommer den her. Ja. Synes du, der er straf? Nej, det synes jeg ikke. Nej. Det synes jeg ikke. Det er godt set, jeg lige... Jo, hvis jeg ser billederne, så vil jeg gerne have straffe. Hvad hedder det? Godt spillet af Tommy. Jeg tager trækket der, og så er der kontakt, men jeg når at glide lige inden. Ja. Det er godt set af dommeren. Hvis du bliver på benene der... Og det, der, så sker der jo det, når du ikke scorer på dine chancer, så åbner VAR for benene. Det ved vi. Ja, det her, det er jo gode billeder, når man ved, hvordan kampen den endte med at forløbe. Ikke? Det var ikke så fedt lige i øjeblikket, men lige nu der kan man jo sidde og kigge dem stille og roligt og sige, nå ja, det var egentlig meget fedt, at de ikke kom tilbage igen. Det gjorde kun kampen bedre. Ja. Ikke så dårlig en afslutning. Jesse får lige hånden på. Og den ligger godt, den her. Ja. Hvem er det, der ikke kan... det er Robert. Hvad hedder det? Ja, det kommer der meget godt op til. Yeah. Kommer der altså endnu en her. Jeg tror, man kan hætte den over. Men så sker der noget. Men. Nu prøver du at loppe den. Den der. Den lærte jeg Jonas Vind. Ja. Det her, det er jo et skønt øjeblik. Det er måske det bedste øjeblik hele året, faktisk. Yeah. So far. Ja. Og det er der jo to grunde til. Mm. Det er, at det bare var et godt øjeblik. Ja. Altså, det var et vendepunkt i for os. Og så var det Nikolaj. Ja, det var... Ja. Det var lige den her periode, han spiste mindst. Det var lige den her periode, han spiste mindst. Det var så fedt for ham. Ja. Det er flot mål. Og så dejligt at se, Jens smide trøjen. Ja, fedt at se. Og jeg kan næsten ikke lade være med at røre ved ham. Altså, jeg bliver er jo sådan de her momenter, jeg bliver kærlig i. Ja, det må man sige. Det er et skønt øjeblik. Larsson. Og så Thomsen finder faktisk lige målmanden på det forkerte ben. Og der. Og der har vi kroppen. Øj. Den hvide kenyaner. Kriger, mand. Kæft, han ligner en, der løber langt, ham der. Og så kommer vi videre i kampen her, og der er tændt romerlys. Og jeg har jo nogen, der... Jeg har jo hørt fra... Der er blandt andet den forlæggeren fra Jens Gregus. Ja, det er, når han rammer den godt. Det går aldrig gået ind, når han rammer den godt. Det ved vi. Det er gode billeder. Det går også ind mod Sønderjysk, da den bliver rettet af. Han kan ikke score, når han rammer den godt. For helvede, da. Rammer sæt med godt ellers. Bum. Døj, han har set Fischer hoppe over, og det er en situation, som minder om den, som Nikolaj Thomsen scorer på for få minutter. Men her scorer jeg til gengæld. Til 3-1. Rigtig godt øjeblik. Og den der, tror jeg faktisk godt, kan gå hen og blive ret ikonisk på sigt. Ja. Det er et flot øjeblik. Men der kommer et endnu bedre øjeblik lige om lidt. Er det der, hvor Peter han... Nej. Det er, hvor Bosen han står og venter på at få en high five, og så han ikke får den. Og bøjer, vi skal lige vente, vi skal lige have med. Han er der vil jeg sige, vi kommer lige her. Victor, har du noget at sige, Victor?
Victor, Victor. Så, det er nydeligt, vi bliver nødt til, når han er der. Så ringer vi lige med Greve Ingolf klokken. Ringer, når Bøjer han er i. Der kommer han. En kommentar. Han kommentar. Godt spillet. Fantastisk bold af Bøjle. Ja. Og så rigtig, rigtig godt set af Døje. Ja. Og så resten historie. Nå, nu skal du lægge mærke til Bosen, der kommer herop. Ja, det er mig, der er med. Du skal se Bosen. Ja. Og du har sgu da også tunge ud af munden. Ja, Michael Jordan. Ja. And the tongue. Hold da, der var en arme lige så. Vi bliver nødt til at se det med Bosen. Viser de ikke den, eller hvad? Jo. Ja, nej, den har jeg. Jo, ser du den? Er det Dr. E, der vil have den? Der er en bedre vinkel. Der er en bedre vinkel. Der. Prøv at se nu. Hvor er han? Der. Han får den bare ikke. Jeg har aldrig set. Han er vant til, at alle ude på køen, de giver mig bare. Ja. Ej, hvor er det godt. Det har jeg aldrig nogensinde set. Har du set det? Hvor kæft, hvor er det godt. Hvor kæft, mand. Giv mig lige en brønden. Hvor er det godt lige med. Hold op. Ej, det er hen sgu rimelig godt, det her. Hvor kæft, det er genialt, mand. Ej, prøv lige at have den nyde op. Skal vi lige se, da han tager den ned? Det er jo... Han tror jo på den. Så jeg er på knæ. Han er jo vant til, hver morgen han kommer ind på privatklinikken, Elias ind i parken, at han går alle, oj, så står alle bare i en række og giver high five, når han kommer, godmorgen, ja. Den har han altså ikke regnet med. Prøv lige at se ham. Prøv at se, jeg kigger på dig. Han tror stadig på det. Ej, hvor er han optimistisk. Og satan, mand. Nu skal vi se, når han tager ned. Kom. Ej, det var det ærgerligt. Satan. 3-1 ender det altså i Telia Parken. Her fløjter den skaldede dommer af, og... Den græske gud. Den... Åh, hvor er han sur.